The legend. Jeg har briller og altid har briller. Jeg har haft briller også for yngre og altid stået ved det og haft dem på. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig også at få fokus på det der med, det er så fedt at have briller. Der er en del brillebrugere, som jeg kender, som har det rigtig dårligt med at gå med briller. Det havde jeg også, da jeg var yngre, så jeg kan lige så godt sætte mig i deres sted, men hvor svært det er på selvtiden, når man har dem. Men hvis du først finder de rigtige, så der passer til dig, så kan man lige pludselig finde ud af, at man faktisk kan være køn med dem. Jeg tror, jeg har lige så mange på briller, som jeg har sko, og det skal man, og det er en vigtig accessory, og det skal jo passe de forskellige ting. Ja. Jeg kører Obama-kampagnen, så yes I can, og den kører jeg bare, så skal jeg nok vinde, fordi jeg nu er den eneste mørke fyr, der med. Også fordi, at det er så stor en del af moden, og man kan få så forskellige og sjove og anderledes briller. Og jeg elsker simpelthen at gå rundt og se på briller. Yeah.